Det er et udviklingsmiljø for vækstiværksættere og mindre vækstvirksomheder. Så det er altså virksomhedsejere og virksomheder, som vil vokse sig større, hvor man så i løbet af en 3-årig periode kan få et vækstforløb. Så vi plejer at sige, at det er sådan en affyringsrampe. Så man går ind i vækstfabrik i år 0, flytter ud efter 3 år, så man har behov for noget andet, som selvfølgelig vokser sig for stort til vækstfabrikker. Det er det. Ja, man kan sige, vækstfabrikken i Roskilde, den er tematiseret, så det er inden for kreative erhverv og oplevelsesøkonomi. Så på den måde den er meget anderledes end mange af de andre vækstfabrikker. Så hvis man er her på vækstfabrikken i Roskilde, så skal man enten arbejde med en eller anden form for kreativ erhverv eller oplevelsesøkonomi. Det er simpelthen et krav. Og hvis du vil sidde i Greve eller Slagelse eller Næstved, så er kravet egentlig bare, at du vil vækste. Du skal selvfølgelig også ville vækste her i Roskilde, det er klart. Og og det værktøj, som vores bosser de sidder lige nu og bruger, som også er et værktøj, I bruger på vækstfabrikkerne. Kan du ikke lige sige 5 ord om det? Ja, det er jo væksthjul. Vi plejer at sige, at det er en 360-graders vurdering af sin virksomhed, hvor man går ind og kigger alt fra sit konceptet, ikke, produktet til salg, virksomhedsdrift, hele ejerskabskredsen, juridiske elementer. Så det er sådan, hvis man har fyldt op styr på alle 360 grader af sin virksomhed, så hedder man måske Mærsk, kunne man forestille sig. Men stadigvæk der kan man jo altid blive bedre jo. Så jo mere man vokser, så problemerne rykker sig jo, ikke. Det kan være, at man er super god til salg jo, men det kan være, at det gør så noget ved hele ejerskabskredsen. Og det kan være, at det gør noget ved finansiering og økonomistyring og den slags. Så det er egentlig bare sådan et dialogredskab, men også noget, man kan bruge i forhold til at udarbejde strategier og den slags, hvor man vil frem med sin virksomhed. Så hvis man nu er